La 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 la. Nu er det endelig blevet december, og alle de danske børn skal have nogle julegaver. Er der nogen herinde, der godt vil have julegaver? Ja! Yeah! Det var godt. Så må vi nok hellere komme i gang med at lave dem. Men hov, hvor er mine nissebørn? Når der var Aske, så kom i gang med at lave nogle julegaver. Hvor blev de andre af? Det ved jeg ikke. Nå, så må vi jo bare komme i gang med at lave nogle gaver. Ja.